Hold kæft, hvor er det godt, der er fodbold igen i aften. Ja, endelig. Så må vi håbe, at FCK vinder. Ja, i hvert De fald. er bare de bedste. Det skal man ikke tage tvivl om. Nej, Mit yndlingshold. mit også. Hvad skal du lave i morgen? Jeg skal ud og spille golf. Det er lang tid siden, jeg var ude at spille, så jeg glæder mig rigtig meget. Fedt. Jeg skal ud og se på veteranbiler. Nå, sådan nogle gamle nogen. Mega gamle og Gamle mega seje. og Ja. antikke og dyre. Ja, Det skal ærgerligt, at jeg ikke kan få råd til dem selv. Men så må jeg bare have min egen lille samling Ja, af små biler. det er rigtigt. Yes! FCK scoret. Woohoo! Og så er der reklamer nu. Jeg hader reklamer, men det der BH-fjernsyn, det er fandme godt. Ja, fedt. Det er godt nok fedt. Det kunne jeg altså godt tænke mig. Det kunne jeg også. Hvis bare vi fandt i lotto. Ja, sådan et dejligt BO-fjernsyn. Det ville ikke være helt dårligt. Nej, og masser af veteranbiler. Ja, Og Tommy Hilfiger shirts. ja. Prøv at se min nye øring. Diamant. Er det rigtig diamant? Sejt. Jo. Men nu har der jo lige været valg. Hvordan synes du, det gik? Ja, jeg er egentlig ikke særlig tilfreds. Jeg vil helst have, at Venstre kom i regeringen igen. Det gik meget godt. Ja, det synes jeg sgu egentlig også. Det var lidt trist. Nu bliver sådan nogle kommunister hele banden. Hvordan går det med arbejdet i Fakta? Det går egentlig meget godt som kassedame der. Stille og roligt? Ja. Nå, det var godt. Hvordan går det med dit job? Altså, det går rigtig godt med mine aktier, også med mit lille firma, hvor det er, jeg sælger børnelegetøj. Det er blevet rigtig populært med det legetøj. Sejt. Så det er ikke dårligt. Nå, tilbage til kampen.